velkommen til Let's Play på dansk. Det her det er bare lige en testvideo for at se om jeg kan få det hele til at virke. Og ja, der er måske lidt så bare sådan for at snakke om lidt hvad jeg vil og hvad jeg vil prøve med det her og YouTube her og ja, så det er jo bare lidt Let's Play, så vi spiller alt muligt som ja, kom med forslag, så kan vi finde ud af det. Det er jo, det hele er udelukkende på dansk, og jeg skal nok komme noget et eller andet. Så skal jeg nok oversætte det her. Men ja, vi skal lige prøve med lidt WoW her. Jeg har aldrig i mit liv rørt en Alliance karakter. Så det synes jeg vi skal prøve. Ja, og hvad skal vi være? Jeg har altid set Dwayne til at være rimelig cool, men også dwarves. Men vi tager sgu en Dwayne, og hvad har jeg aldrig spillet før? Jeg har en warrior, jeg har en priest, jeg har en rogue, shaman mage, monk, rydde, death knight har jeg. Ja, go. Vi går nok ikke alle sammen i højeste level, men vi Hunter. Vi tager sgu en paladin ind. Altid. Jeg har aldrig spillet det her, så vi skal være en lille pige. Ja, vi skal så. Og ja, nu skal der se lidt sød. Yes. Hvorfor ikke sige nogen om min kæreste? Ej, så skal vi også være sød. Og hvad er det? Er det hun eller hun? Vi tager spørgsmålet. Hvad skal vi kalde det? Det er jo sådan set. Det er en testvideo det her. Hvad skal vi kalde det? Vi kalder den på dansk. Yes, på dansk. Ja, som sagt, det er bare... Jeg har kigget... Det er en testvideo det her, så det er sådan lidt ved at mumle lidt. Empowered by the holy light. Hvad fanden, ja. Det er jo bare en testvideo, det er bare for at se om det hele virker, og... jeg kan finde ud af... Arcanon Poros. Så, ja. Yes, ja. Men ja, som sagt, altså den her video, den her YouTube-konto, jeg har ikke sådan rigtig nogle store planer. Mange af mine kammerater, så skulle jeg jo lave det store, største, det bare være helt vildt fra start af. Det skal være sådan, at du bare kan få en masse sponsorer til en masse penge. The Naaru have not forgotten us. Do not lose faith. Planen er mere at hygge mig med den, spille lidt forskellige spil, altså jeg spiller en gang. It's too far away. Det må jeg jo I can't cast that yet. Jeg er lige blevet arbejdsløs, så jeg har en masse tid til over, så jeg ikke. Spell isn't ready yet. Så tænker jeg, hvorfor ikke? Nu har jeg set en masse Let's Play. That's still recharging. Forskellige Let's Play versioner og sådan lidt. Hvorfor ikke? Så prøv at dele min oplevelse med nogle af jer og se hvad det er for noget og sådan lidt. Sådan ser det hele på basis. I can't cast that yet. Jeg kan godt se at det lagger lidt, så vi skal nok lige ned i frames på seconds, men yes, det gør vi lige sådan der. Men ja, det er som sagt. That spell isn't ready yet. That's still recharging. En lille testvideo. Bare en lille testvideo. Yes, men ja. Jeg kan se det jeg lige har gjort, det skulle jeg ikke have gjort. Lad os gøre det hele fuldstændig. Men ja, det er jo en testvideo, så der skal sgu ske noget. Der skal ske noget fejl. Men ja, som sagt, det er... That spell isn't ready yet. Så skal vi gøre det og komme til at hygge. Så... I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. For ren hygge skyld. Ren hygge. Ja. Ja, og ja.
Det er bare noget der play. Good fortune. Bare for at hygge mig. Bare for at have noget at gøre mig til. Bare for at have noget. Blessed upon you. Good health, long life. Ja, men det siger vi, det var det for den der gang. Så må vi se, om der kommer nogle bedre videoer, nogle bedre videoer. Der kommer nogle forslag på nogle spil, jeg skal prøve. Så må vi se. Så jeg siger tak herfra, og I må hygge jer.